Det siger du ikke noget om, hvad? Hvem skal du sige det? Jeg skal have en luder boende. Hvad skal du have en luder? Ja. Hvad mener du med boende? Sisse, du har mødt hende. Tror jeg ikke. Jo. Nej. Det er lidt. Fuck det. Hun er luder. Hun har været luder. Det kan du ikke. Det kan du simpelthen ikke. Du kan ikke have en luder boende. Det skider jeg på. Det kan du ikke. Du kan ikke styre det, mand. Det kan da godt. Det er der da ingen mand, der kan. Prøv at forestille dig, at lad os bare sige, Mia, hun siger, at jeg bliver nødt til at køre ned i tehandlen og arbejde, og der er lige par overtimer, og jeg kommer først om 3 timer. Godt. Så er der alene lejligheden sammen med Sisse. Okay, hvad så laver jeg så? Hvad vil du? Du skal se en film. Hun sætter sig ved siden af sofaen, ikke? Så synes hun, du sin bukser stramme lidt, så hun lige knapper lidt op. Så sætter hun sig ved siden af dig, og sætter sine fødder ned under dine lår, ikke? Så jeg kan ikke lige nusse mine fødder, det er meget rart. Så siger det kan jeg da muligvis godt, ikke? Så begynder du at blive en lille smule tændt. Så hun luder, så giver hun direkte på dillerne og siger, hey, skal vi gøre noget ved det der? Så siger du, hvad mener du? Så siger hun, stik mig 500 kroner, så sutter jeg den af på dig. Hvad vil du så gøre? Så kigger du på klokken og siger, du, Mia kommer først om 2,5 timer. Kan jeg nå det? Det tror jeg godt, jeg kan. Har jeg 500 kroner? You bet. Og så er du i gang. Kommer halvvejs ind i for hovedet, og så siger hun, fuck det, mand. Så flår du bukserne ind, og så knalder du ind over den sofa, som dig og Mia har købt på apotekten. Hvis der foregår, som du beskriver det der, så er det det, der sker, ja. Det gør det. Det må du stoppe, Frank. Det kan du sgu ikke. Det går sgu ikke, Frank. Det er slet ikke tænkt på. Jo. Jeg tænker ikke på andet.